Din ansigtsform ændrer sig hele tiden til det, der er bedre eller dårligere. Hej, jeg hedder Sofie Trine Svensson, og jeg er blandt andet det, der hedder orofacial myofunction terapeut. Og rigtig mange spørger mig, hvad er det egentlig for noget, og er det noget, jeg kan bruge til noget overhovedet? Og svaret er, at det er super godt til forebyggelse. Det er godt ved stramme tungebånd, og så er det rigtig godt til at bekæmpe en lang række lidelser. Hvis du er barn og vokser op med din tunge liggende nede i mundbunden, og trækker vejret igennem munden, så har du tendens til at vokse en anden ansigtsform, end hvis du er barn, der vokser op med tungen op i ganen og trækker vejret igennem næsen. Og hvorfor har det nogen betydning overhovedet? Jamen det har det, fordi hvis du er vokset op med åben mund, jamen så har du lettere tendens til at udvikle søvnapnø, snorken, kæbeledsproblemer, hovedpine, stress, kropsholdningsudfordringer og meget mere. Så hvis du er barn og har munden åben, jamen så kan jeg hjælpe dig med at få nogle nye vaner, så du kan vokse dit ansigt anderledes. Hvis du er et ung menneske og er mouth breather, altså trækker vejret igennem munden, jamen så er det jo super fedt, at du har et værktøj her til at kan forebygge nogle af alle de her lidelser. Vi kender ikke til dit udfald endnu som mouth breather. Hvis det er, at du er voksen, så er der stadigvæk hjælp at hente. Det vil helt klart mest være symptomer, du vil kunne afhjælpe. Selvom der er rigtig mange, der også faktisk fornemmer, at de bygger en ny struktur op, og det kan vi. Vi er formbare, vi er selvhelende, og vi kan hele tiden regenerere os. Så det handler om at opbygge en helt ny struktur.